Hej, det er Gopgena sammen med den mandige rumel, og velkommen til Out of Space, hvor vi begge to håber, at jeres dag er mindst så fed som vores, for vores er rigtig, rigtig god, og jeg tror, vi skal... Nå. Nej! Nej! Det var jeg lige tror, den, vi skal bruge det her gasse. Jeg har den her, mand. du må ikke ødelægge det for os på den måde der. Jeg ved ikke, hvad... Jeg ved ikke, hvordan man gør. De kommer igen. Jeg har åbnet for dig, Gopgena. Så skal du bare gå ind. Okay, så det her er vores rumstation, ikke også? Og på rumstationen skal vi... Jeg ved ikke helt, hvad vi skal, men vi skal noget. Se lige mig! Hvorfor gør den skal du noget? Den skal jeg strømme. Gør det. Ja, den er på. Ja, det er lidt. Okay, du skal sætte den der. Hvad laver du? Prøv at sætte den på. Den vil ikke sidde på. Prøv at give den til mig. Hvad står? Prøv at give den til mig. Hvor er du den af? Værsgo. What? Hvad gjorde du? Jeg ved ikke. Man mister den ikke. Sådan. Vi gjorde det. Oh my god. Det er en rumrobot! Okay, vi har slet ikke vist, at vores rumskib er inficeret. Så hvis vi rører ved det der, så dør vi. Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Jeg tror ikke, du rører den der, kan du? Nej. Jeg har det. Jeg kaster vand på den. Nu skal du se, okay, jeg kaster vand på den. Okay, gør lige det. Skal du se her. Jeg led. Yeah! Nice! Så vi kommer herinde, oh my god! Vi skal også ind og gøre ren robot. Kan man se, det gør bare rundt derinde. Jeg elsker den der robot. Vi skal også finde et sted, vi skal slappe af. Prøv at se. Vi skal også have noget mad. Du skal have noget mad. Skal vi have noget mad? Hvor kan du se den? Min mand var sulten. Han sagde lige før, jeg er helt vildt sulten. Prøv at se, hvad jeg kan. Hvad laver du? Hvad er det for noget, Gopgena? Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Du kan da ikke noget, der er vand der. Hvad er problemet? Jamen, det var så lidt. Jeg har kosten her. Ja. Skal du lige gå derind? Og kost løs. Det virker, Gopgena. Nice. Prøv at se. Nu er min mand også ved at være træt snart. Der er ikke andet end brok bare mere. Jeg kan lave en sofa herovre. Øjeblik. Der er helt vildt meget affald her. Jeg skal ud. Sådan. Okay, sådan hvordan gør du det der med vandet? Jeg tager bare spanden, og så kaster med den. Nej, det er da nemmere sagt end gjort, mand. Du skal lige ind her og kaste med den herinde. Min mand er i hvert fald i søvn snart. Åh, nej. Hvordan er han i søvn? Hvordan kan du se det? Han er totalt træt, mand. Nej, det er min. Har du sat en sofa op? Jeg vil det herinde. Jeg skal bare... Okay, det er en græsker herovre, jeg har her. Sådan. Hvad så? Jeg har gjort noget. Whee! Der er faktisk nogen af os, der skal sove. Jamen, du kan bare bygge en sofa herinde. Det her, det er affald. Det er skrald. Det kan vi ikke bruge. Okay. Skal du bare mig i skraldet? Se der! Den er sofa lige der, mand! Dips! Hvad laver du? Jeg skulle sove der! Jeg har dips på den. Du kan ikke dips min sofa. Ja. Nu er jeg totalt frisk. Nu skal jeg bare have noget mad. Der er en lampe der. Okay, vi skal have noget strøm på det her. Jeg tror, vi skal have noget strøm. Jeg er sulten, El. Det må du lige fixe. Okay, Pumpkin Garden, hvor kan jeg sætte den hen? Kan den stå herinde? Hvordan står den? Jeg prøver lige. Så er den anden. Nej, jeg skal ind den anden rum. Hvorfor lå? Du skal holde den inde. Hvad laver du? Jeg er tæt god til det. Du er sådan en rumhest. Du er sådan en hest, jo. Jeg skal bruge noget vand herinde, Gopgena. Skal jeg bruge noget vand? Jeg er lige ved at finde ud af, hvad det her kan. Jeg henter noget vand. Jamen altså. Prøv at se, hvad det der er. Spand! Har du smidt spanden væk? Det er den står dernede. Øjeblik. Min mand er så sulten. Du er nødt til at fikse noget mand snart. Jeg lige vil lave det her. Lige. Nej! Kom her, spand! Nej! Spand! Eller har du sat et fjernsyn op herovre til ingenting? Nej, det er dig, der har sat den op. Jeg har muligvis mistet spanden. Vi skal bruge spanden. Der kom spanden retur. Sådan der. Okay. Sådan, yes. Nu kommer man med spanden her. Nu skal du bare se. Der er et eller andet æg herovre. Det er mega klam. Okay. Pumpkin Garden. Dør lige om lidt, hvis ikke du giver noget mad. Ja, prøv Pumpkin Garden her. Det skal jeg få. Hvad sker der? Der kom et eller andet dyr. Nej! Okay, nu ligger min mand ned. Han er så sulten. Okay. Du er nødt til at give mig noget mad, Gopgena. Jeg står her. Nej, nu gør min det også. Det er fint. Nej! Nej! Hvad skal der for det der dyr, der kom? Vi er tilbage igen. Og Gopgena tager sådan en slapper. Nu har vi både mad. Det er min græsker. Jeg spiser den. Nam. Okay, jeg var overhovedet ikke sulten. Jeg var ikke sulten jo. Hvorfor åd du det så? Jeg havde lyst til det. Nu tager jeg et nyt og lægger den på gulvet her. Det er til mig, det der. Værsgo, den må du gerne få, Gopgena. Den bliver du altså glad for. Sådan ja. Okay, så nu kan vi få... du skal ikke sparke til spanden. Jeg prøver det, hvad? Det vil jeg bare lige sige. Du skal ikke sparke til spanden der.
Jeg er lige ved noget, ikke også? Okay. Giv mig den. Jesus Christ. Nu skal du se, hvor... Nu skal du ikke blive ramt af det der. Prøv at se, rent. Ja, det er flot. Min mand er også snart træt nu, fordi jeg gør så meget rent. Skal du slet ikke hjælpe mig, Angam Gene? Jeg er ved at åbne de andre rum. Yes. Jeg er ved at åbne det. Prøv at se, hvor træt min mand er lige om lidt. Sådan der. Skal jeg passe på, at jeg ikke dør af træthed? Jeg skal også vande græskaren. Oh. Okay, jeg er træt. Jeg skal ind og ligge nu, Angam Gene. Jeg skal lige have mig en slapper. Jeg skal ind og ligge nu. Jeg tager lige en slapper først. Nu ligger jeg bare der og sover, mand. Er du godt nu, eller? Er du selv godt? Ej, hvor er det lækkert. Okay. Mm. Jeg prøver lige at finde ud af, hvad der sker her. Sådan der. Så prøver jeg lige at gøre det sidste ring her. Refrigerator. Nu stiller vi det over. Okay, jeg henter noget vand til den der. God idé. Vi skal have den der, robot, der kører rundt og gør rent. Hvorfor har vi ikke det? Jeg ved ikke. Det er måske sådan lidt random, hvad vi får hver gang til vores rumskib her. Hov, jeg har ikke noget vand i den spand. Hvad sker der? Oh my god, kom Keen. Oh my god, selv. Altid vand med. Hov, cleaner-robotten er her. Det er den, vi skulle have brugt noget før, mand. Luk mig lige ind her. Hallo. Prøver. Sådan er det. Yeah. Oh yeah. Cleaner-robot. Ja. Men hvis du sætter den der, så kan vi ikke komme forbi den. Eller kan vi? Jo, prøv at se. Okay, den skal også have strøm. Hvad er det? Jamen, så skal du have den der krystal der. Jamen, så kan vi ikke få mad og sådan noget, ja. Lad mig lige... Jeg tager lige slapper først. Vi må finde noget mere strøm. Krystal. Kan vi ikke købe... Vi kan købe en her mere. Jeg har købt en krystal 30 nu. Coins. Jeg har købt den. Okay. Så må du lige ind og sætte den derinde. Det er det eneste, jeg ikke kan gøre. Jeg ved ikke, hvor vi får den henne. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Er den her? Recycler. Faktisk lige gang med... Jeg er lige gang med at fylde den her. Hvor er den henne, vi har brugt? What? Jeg ved det ikke. Hvor er den henne, Hel? Jeg ved det ikke. Hvor den står herude, jo. Den er der, mand. Skal jeg tage den? Du er nødt til at tage den. Jeg kan ikke finde ud af at tage den. Kan du, jeg kan gøre det. Nu spiser jeg lige der græsker. Du skal lige lukke mig ind her engang. Jeg kan ikke. Hallo. Ej, kan du ikke? Kan du ikke selv komme ind, eller hvad? Se, hvad det er. Cleaner robot for the win. Den gør ikke noget. Okay, vi skal også have en recycler, kom Kine. Cleaner robot. Kom herover, cleaner robot. Hvad laver den? Kom se her. Kommer jeg lige med spanden her. Cleaner robot, der går... jeg tager den. Sådan. Se på det her, så går der Michael. Sådan der. Hvad er der så herinde? Okay, der er alt muligt gris derinde. Jeg gør rent herinde. Nu skal du bare se her. Det du. Gør det du er bedste. Så fylder jeg vandet her. Det er det, jeg er god til. Jeg gør rent her. 100 p, mand. Der har aldrig været så rent herinde før. Okay. Yes. Så er den her. Det er. Det er. Jeg har gjort det, kom King. Der er totalt rent herinde. Har du gjort det? Der er mega rent. Nej, nice. Vi er faktisk ret gode til det her spil nu, vil jeg sige. Ja, vi er virkelig gode. Vi skal bruge noget vand herovre. Græskaren skal have vand. Græskaren skal have vand. Vi har brug for rindende vand på den her rumstation. Hvorfor har vi ikke det? Jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke, mand. Okay, jeg tager den her. Luk mig lige ind her. Skal du ind i den her? Jeg skal ind i den her. Værsgo, ind med dig. Nice. Der skal vi have en recycler på. Det kan du ikke få en recycler robot, måske? Jeg ved ikke, men vi skal bruge noget mere. Åh nej, der kommer sådan en alien her. What? Tror jeg. Jeg ved ikke, hvad vi gør ved den der alien der. Det æder med et ondt æg, det der. Ja, det er. Nu tager jeg lige den her spand. Nej, det er... Spis lige noget græsker, mens vi finder ud af, hvad man... Kan du købe mere strøm? Vi har 0 coins tilbage. Se du der? Hvad sker der med? Sådan. Luk. Luk, kom gik. Den æder det hele igen. Se du der, det gør det. Den. Den belorter det hele, mand. Skal bare se her. Du dør det der. Fik vi den? Se, jeg dræbte. Okay, så åbner døren, så vil jeg gerne. Ellers havde jeg bare ladet dig være der. Så vil du gerne være med. Jeg havde ladet dig ligge derinde, hvis jeg... Okay, let's go, lille robot. Ind og tage det der. Der kommer bare et nyt æg, el! Om det kan være, at jeg går ind og kaster vand på det. Det kan jeg love dig for, du skal. Prøv lige at gøre det. Yeah! Nice! Woo! Sådan. Okay, jeg er mega sulten nu. Den er ikke død, den her, el. Måske kan du smide den ud. Dips på den her græsker. Græsker jeg ved ikke, hvad skal gøre den her. Den bor lige her. Jeg bare lige sætte den der. Den bor lige der. Det er vores nye kæledyr. Rumkæledyr. Den hedder Bobo. Er det Bobo? Rumkæledyr hedder Bobo. Der er en alien der. Og der er også en Bobo herinde. Jeg lover dig for det. Jeg tager lige den her. Nej. Kan du kaste vand på den her Bobo 2 herinde? Jeg er lige ved at finde ud af noget her. Hvad så? Hvad er det, jeg har?
Family Portrait. Fordi vi har en res... Har du tænkt at lukke den der ud til os? Nej, nej. Jeg har aldrig på. Jesus Christ. Okay, nej, den er vågen igen. Close. Nej! Close den er der, mand. Det er recyclet. Nej, jeg åbnede den. Den kommer nu, vel. Vi får mønter ved at recycle. Gør vi det? Ja, mand. Det er da det, vi skal, så. Total smart, mand. Okay. Nå, det var godt, jeg lavede det der, så. Vi har en alien on the loose herovre. Eller, bare lige sige. Men bare lige slå den ihjel, ikke? Det er det eneste rigtige, jeg gør. Okay, det gør jeg. I'm gonna. Jeg kommer lige og tager noget skrald her. Ja, masser af skrald. Men det går helt amok, den der alien. Ja, men lige om lidt kan du købe en af ja, de der sådan, energikrystaller. Det vil vi helt gerne have. Det er det, vi skal bruge, så vi holder lige der åbne. Nej, jeg er sulten! Jeg er sulten igen! Nej! Okay. Jeg har den nu. Slå den ihjel. Jeg er så skadet! Crap, vel! Jeg er smittet! Spiser lige græskar. Ja, det kan jeg godt se. Se der, jeg maser den over, vel! Sådan! Prøv lige at kaste vand på mig. Jeg skal lige have spand. Jeg er nede, El. Du skal redde mig. Bare rolig, jeg kommer og redder dig. Jeg skal lige have noget vand. Kom, Kim, overlev. Save me, mus. Hvad sker der? Overlev, Kim King. Jeg prøver, mand. Okay, så giv mig noget mad. Så skal jeg have noget mad nu, hurtigt. Har du et alle græskerne? Jeg skal gro noget mad. Hallo, slap af. Du har et alle græskerne, mand. Jeg er også sulten, altså. Du har spist alle græskerne. Du er mega okay, sådan der. Nu kommer jeg og fodrer dig. Du skal ikke spise det selv. Åbn munden. Thank god. Nom. Okay. Ellen har gjort det. Ellen har gjort noget. Okay, jeg stiller lige en spand vand der. Kan du ikke lige købe en af de der energikrystaller der? Jeg skal lige have et græskar, mand. Så bare slapper helt af. Okay, energikrystaller. Jeg slapper helt af. Ja. Så vi kan få robotten i gang igen. Så kommer den. Så kan vi se, hvornår den kommer der. Du ser op i venstre hjørne. Den er på mig. Det kan jeg altså ikke se på mig. Nå, op i venstre hjørne. Måske fordi jeg købte, men den er på vej derop. Fedt, mand. Jeg havde altså bare græskar og en maske her. Ja, det kan jeg den se. Den er der nu, Al. Jeg kan ikke se den. Den er kommet. Nej, mit græskar. Det er mit græskar. Det er mig, der skal have det. Okay, hvis du lige åbner den her. Det kunne være fedt. Det er. Like sådan der. Aha. Sådan der. Ja. Prøv lige at gemme græskar til mig, mand. Jeg havde dips på dem. Du kan ikke dips alt græskerne. Giv mig den der. Okay. Jeg kan da i hvert fald have... der er skrald herude, kom Kim. Ja, nu er der, fordi du gik herud. Jeg tager skrald og smider det ud nu. Det er en god idé. Det er sådan, vi tjener penge, har jeg lidt fundet ud af. Sådan der. Okay. Smukt. Hallo, vi har mistet den der robot der, El. Den er vel løbet ind i sted. Robot! Er der dyr? Sådan her. Jeg har en seng her. Der er dyr løs. Så slå det ihjel, mand. Jeg arbejder på det, mand. Dips. Ups. Okay, den skal i den sådan der grinderen der. Ja, det gør jeg. Ses! Sådan. Så er der altså bare mønter lige om lidt. Jeg kan ikke sætte noget på den her mere. Al, vi har brug for den der dumme robot der. Hvor er den? Hvor er den? Jeg ved det ikke. Nu prøver jeg lige at gøre rent, ikke? Okay. Har vi ødelagt den der robot, eller? Det kan godt være. God damn it. Nu går jeg rummet herover rent. Så kan vi bare finde robotten. Så er der altså rent her, ikke? Vi skal bruge den der robot der, mand. Der er godt nok meget skrald herinde, mand. Du er meget skrald herinde. Jamen, er den låst ind et sted, måske, eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Hov, der er ved at gro et æg på den der, kan du se det? Der er et æg på den nu, El. Nej. Der er også et æg på den her over. Okay. Lige hvor jeg skal sove. I fixed it. Jeg sover nu. Du sover lige, der kan komme en alien fri der, hvor løjbind skal være, mand. Ja, men jeg er totalt træt og sulten. Jeg gør det. Alle sammen slår af. Sådan her. Okay, der kommer bare et nyt æg. Nej. El, vi er nødt til at koncentrere os om den her dør hernede nu. Okay, jeg kommer til, jeg går op gulvet. Kom ned med kusten her. Sådan, yes. Sådan, og så med den der kust der. Og så tager jeg det der monster der. Sådan her. Yes. Sådan. Skubt. Thank god. Men altså, okay. Teamwork, så er det ved noget. Hold da op. Hvor har vi set til der? Jeg tager lige en græsker. Er du sulten? Mit græsker. Ja, vi er bare træt herovre.
Ja, så som i solidaritet med dig, så sover jeg lige her. Der er ikke flere græskar, jeg spiser mig alle sammen. Dips. Okay. Okay. Og du skal også vande græskarne. Jamen altså, kom gen. Ja, det må være dig, der gør det. Jeg tror, du har spanden, kan man sige. Du har jo spanden. Jeg har taget spanden så langt med ud. Jeg sover nu, kom King. Okay. Så tjener jeg penge til os imens, så vi kan købe flere batterier. Gør det, mand. Flere batterier. Vildere batterier. Flere batterier. Kan man købe andet batterier egentlig? Du kan købe alt muligt stof. Du kan også købe en cleaner robot. Jeg tror, vi mangler sådan en cleaner robot. Vi kan købe en spand mere. Det kunne vi også godt bruge, vel? Ja, det kunne vi i hvert fald. Jeg køber lige en cleaner robot. Vi har købt batteri mere nu. Smukt. Mups. Okay, en spand mere. Hvor er det næste så? Prøv lige at lukke op her til. Jeg tror, der er gang med at forme sig et æg derovre. Ja, jeg kan godt se det, mand. Prøv lige at komme den der spand med vand der. Ja, prøv. Jeg er sulten igen. Så sætter jeg op herinde. Smukt, mand. Vi er totalt gode til at være i rummet. Sådan ja. Vi er sygt gode til det spil. Det vil bare lige sige. Bare tager. Prøv at æg! Hvad er det her? Jeg kan sætte et guldtæp. Det fedt, mand. Jeg sætter et guldtæp, vel? Wow, hvor dejligt. Ægget kommer bare igen, vel? Åh, oh, nej. Ja, æg stinker. Altså, det der rum skal vi virkelig have styr på. Ja, tak, mand. Jeg er lige ved at... Jeg er, jeg er mega sulten, jo. Det er også. Så. Ja. Det er jeg. Ellers tager man lige slapper herovre. Nu tager jeg lige alle græskarne. Nej, gem lige nogle græskar til mig. Ja, gammel. Jeg kunne virkelig godt bruge nogle vand græskar. Nu siger jeg, værsgo. Nej, du kommer med et æg igen, kom King. Ja, hvad laver du? Hvorfor? Gør du ikke noget, så der ikke kommer med et æg? Jeg bliver ved med at arbejde herovre. Vi skal åbne den der dør. Okay, jeg åbner den. Jeg henter mere vand. Oh my god, El! Vi har fundet robotten. El, det der er problem. Det der er problem, El. Det der er problem. Ja, det er et problem. Okay, der er tre af dem nede der. Dem tager vi også lidt. Det var godt ramt, det der. Det var mega godt ramt, det der. Du kan tage den der også. Hvor den er i? Er den i? Jeg tror, den er i. Ja. Sådan er det her. Yes, nice. Jeg havde lidt græsker. Oh yeah. Der kommer et nyt æg igen. Åh, oh, nej. Jeg tror bare, de formerer sig på helt sindssygt den. Okay, nu gør vi det. Er du klar? Ja, jeg er klar. Jeg åbner døren. Yes. Inder. Så henter vi kan få den der. Yes. 100p. Jeg har den. I got it, mates. Det er det sidste rum. Sådan. Nej. Oh, hallo. Det er... Okay, nu er min vand rimelig træ. Okay, det er den her over, der skal have vand. Kom, King. Ja, jeg vander lige græskarne, fordi jeg har mega foden på dem, mand. Oh, jeg er ramt. Se nu det! Jeg kommer lige ud. Jeg er ramt. Jeg kan godt jeg skal have vand, kom, King. Kan jeg lige sove først? Vand. Jeg sover lige først. Der er ikke mere vand, El. Du skal jeg op lidt. Sådan, tak skal I. Så tager jeg lige noget vand og prøver at ordne den derinde. Ej, der fluer klar til jeg over, du har sovet, mand. Er du klar til at åbne? Let's go. Sådan der, mand. Hvor er det vigtigt. Det er vigtigt. Der er ikke flere aliens på det her skib, mand. Nej, jeg tror, vi har gjort det, mand. Jeg tror mega meget, vi skal bare lige ordne stolen derovre. Vi skal bare lige æde græsker her. Mops. Hvad er det her? Jeg burde også æde igen med. Altså, ja. Familieportrætter. Ja, hvorfor ikke? Der. Vi skal jo selvfølgelig bruge. Sådan der. Jeg tror, vi har gjort det, kom King. Jeg tror, vi skal have et batteri i den her også, før vi har gjort det. Jamen, der er jo 30 monesers. Jeg har købt et batteri nu, mander. Fedt, mander. Oh, yeah. Nu kan jeg også se det. Jeg kan også se det op venstre hjørne nu. Det er da hvorfor lækkert. Hvorfor kunne du ikke det før, så? Men det ved jeg ikke. Du har drukket alt græskar. Prøv lige. Ser du det her? Se, du har lukket mig ind. Du har lukket dig selv ind, mand. Åbn nu op for mig, mand. Hvad nu? Sådan, ja. Der skal vand på den der. Ja, altså. Ja, det tror jeg vist nok, der skal. Whoop. Har vi gjort victory! Det? Vi har gjort nice. Det, kom King. Vi gjorde det, El. Hvor er vi sindssyge. Sådan. Rooms cleaned. Ja. 6 rum. Det tog os kun 15 minutter. House cleaned. Hvis du godt kan lide den her video, så har en god nyhed til dig, fordi over på Aliens kanal er der en video man til bare med et andet hus. Så hvis du vil se os clean endnu flere rumhus og drift endnu flere aliens, så er der lige over på Aliens kanal. Hvis du kan lide video, må jeg gerne vise det ved at smide den et like og markere en kommentar nedenunder og fortæl mig også, hvad du synes. Tak fordi I så med. Og vi ses i næste video.